Nikolaj Vammen fik sin Karen Lund. Det var overskriften i den lokale presse. Det var tydeligt et meget lykkeligt par, som forlod domkirken pinsedag. Det var biskop Henrik V. Poulsen, som forestod vielsen. Nikolaj Vammen sagde inden brylluppet: "Nervøs er jeg ikke, men jeg er spændt, og vi glæder os helt vildt til brylluppet. Vi håber på en glad og kærlig dag med en god fest." Tak for det her. Det var så flot. Og nu er det holdt op med at regne. Fantastisk. Godt, godt. Hvordan føles det? Det føles fantastisk. Det føles fantastisk. Jeg tror, jeg må være verdens heldigste mand. Det er fantastisk. Og vi er meget, meget glade. Gik det som forventet? Ja. Vi har fået verdens dejligste. Nå, hvor sødt. Ja, ja, verdens heldigste. Ej, så ja. Og det gjorde du heldigvis også. Så, det er bare så dejligt. Og nu glæder vi os til at holde fest med venner og familie. Kør pænt. Kør det. Ja.